En 2007, l'élément déclencheur des émeutes est la destruction par les autorités danoises de la Maison des Jeunes, au lieu de la contre-culture européenne. Ces événements sont l'aboutissement d'un processus d'exclusion à l'œuvre dans la majorité des pays, quels que soient les régimes politiques. Il y a une tentation de la part des États d'asseoir leur légitimité non plus sur la capacité à inclure tout le monde, mais sur sa capacité à dire ceux qui n'en font pas partie. Ça dit à un certain nombre de gens, vous n'avez pas tout à fait votre place ici. Vous n'avez pas complètement, pas seulement le droit à la parole, mais le droit de vie au fond. Et si on y regarde bien cette question de la place des gens à un endroit donné, de savoir s'ils sont pris en compte ou pas pris en compte, c'est un des ressorts principaux du déclenchement des émeutes. Ja, det som egentlig havde tænkt lidt med det var at finde lidt nærmere ud af, hvad en artikel kunne handle om. Og når vi snakker om det, hvad ville der så blive af sådan nogen som jeg, hvis I ikke havde ungdomshuset? Jeg vil sidde derhjemme hver eneste fucking dag og være super ked af det. Fordi jeg er hernede hver dag. Der er ikke andre steder, jeg gider tage hen. Fordi det her er det eneste sted, jeg har oplevet, hvor man ikke føler sig som en freak. Altså. Og den oplevelse, tror jeg, der er mange, der har. Og hvis det her hus, det ikke er her, så bliver det virkelig svært at finde sådan nogle steder i Danmark. Altså. Ce qui détermine la municipalité de Copenhague à être aussi froidement administrative dans cette affaire. Dans cet élu de Copenhague qui dit ils sont hors de la loi. La question des droits, la question de la liberté, la question de la diversité, la question de tout ça ne vaut rien à ses yeux face simplement à une seule question, ils ne sont pas dans la loi. Donc on a cette détermination, mais ce qui explique cette détermination, c'est qu'il y a une opération financière. Voilà. Ce bâtiment est en centre-ville, enfin il est dans un quartier pas complètement périphérique, et il y a la possibilité de faire une opération financière dessus. C'est ça, la logique. À Copenhague, mais aussi dans la majorité des métropoles, ce mécanisme spéculatif lié à la rente foncière est à l'œuvre. Partout, les quartiers populaires sont achetés à bas prix, rénovés, puis revendus à prix d'or. Les profits générés sont considérables. Kigger jeg mod kameraet? Ja. Jeg skal lige sådan vide, hvor. I ungdomshuset er årsskiftet mere end nogensinde et skæringspunkt. Vi går ind i det nye år med en trussel hængende over hovedet. Flere personer i den offentlige debat, herunder overborgmester Rik Bjerregaard, har været i den opfattelse, at der er to forskellige grupper af unge her i ungdomshuset. En gruppe, der arrangerer koncerterne. En anden gruppe sidder sig nede i kælderen med sort tøj og styrthjelm på og venter på enhver anledning til at gå ud og slås for politiet. Der er ikke to forskellige grupper i ungdomshuset. Der er en stor gruppe af meget kreative og handlekraftige unge, der lever for at skabe en kulturel værdi, som kan komme alle til gode. Der er andre, der aldrig har skulle forklare sig. Hvorfor skal der være plads til et operahus, når der ikke er plads til en punkscene? Hvorfor skal der være plads til ejendomsmælere, når ingen har råd til deres bolig? Hvorfor skal der være plads til fastfoodkæder, når der ikke er plads til vores folkekøkken? Hvorfor skal der være plads til de rige, hvis der ikke er plads til de fattige? Når vi forlader dette år og går ind i et nyt, så lad os bruge lidt tid på at reflektere over, hvad det er for en København, vi vil have. Godt nytår.